Jamen, hvad er det, der skal foregå? Jamen, jeg skal på en date. Ja. Med hvem? Jamen, en mand. Hvorfor? Fordi det mener jeg er vejen frem for mig, så det ved du da godt, altså. Men hvornår er du begyndt at date mænd? Det er nu. Det er nu, i dag. Ja, det vil sige, at jeg gik på Tinder, og jeg skiftede Tinder-appen til mandting for... Hvorfor? 10 dage siden. Men hvorfor? Jamen fordi, at jeg prøver noget nyt, altså. Men hvorfor kan det være, at du dater en mand, når du ikke er homoseksuel? Det forstår jeg ikke. Jamen, det skal jo starte et sted, tænker jeg, altså. Ja. Ja, det er dejligt. Værsgo. Hej. Hej igen. Hej. Velkommen til. Hej. Tak. Hej. Ja. Det er godt, du kunne komme. Kan du ikke have noget drik? Jo, det ville være lækkert. Det vil jeg ikke bare en øl eller et eller andet. Ja. Det ville være rigtig fint. Ja. En øl? En øl. Kan vi bede om en øl? Nå, men fedt du... Ja, jeg var frisk på det. Ja. Jamen, jeg skulle lige... Fedt du var. Ja. Vil jeg sige. Jamen, jeg er jo vant til kamera og sådan, så... Ja, okay. Så det er fint nok. Det er du okay med? Ja, det skal du ikke tænke på. Okay. Skål. Ja, skål. Fedt. Mm. Du har fået nyt hår, eller? Det var et andet hår end billede? Ja, nej, men jeg har bare... Ja, jeg tænkte bare, det... Ja, jamen, det er vildt flot, synes jeg. Eller, ja, det klæder dig ikke godt. Må jeg prøve at røre det, eller? Ja, det må du gøre. Åh, det er lækkert, hva'? Ja, det er sådan helt blødt. Ja, jamen, det er det. Ja, det er det. Det er dejligt at se dig. Ja, i lige sådan måde. Up front, real life. Ja, i lige måde. Er du nervøs? Jamen, jeg er lidt nervøs. Du er mere nervøs, end jeg er, tror jeg. Ja, men jeg ved ikke, er du vant til sådan en date? Og det er du nok. Jeg er en del på Grindr, ikke? Eller det bliver sådan lidt træt af. Ja, men Tinder, det er nye, ikke? Eller? Jo, men den bruger jeg lidt mere sådan til dates eller sådan. Mm. Ja, nu skal det ikke lyde som om, jeg er sådan helt vildt pornoagtig, men... Jamen, du Grindr, kender jo Grindr. Ja. Nå, kender du Grindr? Jo. Men du er sød. Jamen tak, i lige måde. Jeg synes også, du virker vildt sød, faktisk. Jeg har aldrig været kæreste med en mand før, for eksempel. Nå? Jeg har været kæreste med piger. Nå, kvinder. Okay. Hvad laver du så på Tinder, skulle jeg sige? Nå, men det er fordi, altså det er jo ikke fordi, jeg ikke er, altså... Men det er bare, jeg har bare aldrig haft en mandekæreste, altså. Nå, nej. Fordi der er ligesom... Men det, jeg møder mange, hvor det er ligesom, man har alle mulige løse forhold, ikke? Men ja. Det... Ja, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, hvorfor det er svært for homoer ligesom at få... Ja, lidt længerevarende forhold eller sådan. Har du haft det, eller hvis det er okay at spørge det? Ja, det jeg har haft et par stykker. Okay. Men det er da ved at være nogle år siden nu. Altså, jeg kunne godt tænke mig noget mere sådan seriøst, ikke? Eller hvor man ligesom er der for hinanden. Og ja, sådan. Præcis. Ja. Jamen, det er også jeg tror også, det var derfor, at jeg droppede Grindr. Nå, ja. Eller sådan. Ja. Det er mere bare knalde, ikke? Det. Ja. I modsætning til Tinder. Men har du aldrig haft en kæreste eller noget? Mm. Jo, jeg har haft det ikke kærester. Det var bare altså tilfældigvis eller det har bare været piger mest, ikke altså. Så. Men altså nu tænker jeg lidt, det der med piger der. Jamen, det er helt fint med mig eller det er noget som det tænker jeg ikke er aktuelt længere for mig. Så du lige sprunget ud eller ikke sagt til siden? Ja. Altså jeg tænker lidt mere jeg er sådan kender du den der Kinsley skala? Hvor man sådan er... Nå, ja, ham der lavede de der undersøgelser eller sådan noget. Ja, så siger han, hvis man, du ved, man er 0, så er man helt hetero. Hvis man er op på 6, så er man homoseksuel, ikke? Ja, og det ved jeg nu ikke rigtigt, om det om man sådan kan se det på den måde. Men... Nej, det ved jeg, men han siger også, at vi er alle sammen måske et eller andet sted indimellem. Ja, det er ikke sådan så sort-hvidt. Nej. Men det har du fundet ud af, ligesom sådan er mere...
Ja, jeg synes bare, jeg har bare bevæget mig op ad skalaen. Sådan. Men jeg tror ikke, jeg er sådan helt på 6-tal, måske. Nej, du er også til piger. Jamen, det, nej, det er fint med mig. Det har jeg ikke noget problem med. Jeg er sådan, jeg... Så, ja. Det er fint, men... Men det, jeg tænker også bare mere, det er også fordi, jeg... jamen, jeg fandt bare ud af, at det med sex og med kvinder, det fungerer bare ikke rigtigt for mig. Altså. Det er ligesom, jeg får den bare ikke op. Altså, nu siger jeg det bare. Nej, men det godt, kender jeg det godt. Nu er jeg bare helt, men det er jo bare, jeg kan bare ikke få den... jeg kan bare ikke få det til at fungere, når jeg er sammen med en kvinde. Nej, okay. Jeg tænker, at det er ikke sikkert, at det problem er så stort, når jeg er sammen med en mand, nødvendigvis. Men jeg skal bare lige forstå, har du ikke været sammen med en... Altså... Er du jomfru? Jamen, hvis, er det det? Hvis det, altså, det er nok... Det er, ja, det er nok så. Altså. Okay. Så, altså, jeg er jo ikke... Jeg tænder jo ikke som... Nej, altså, men jeg er bare lidt overrasket. Jeg synes, dine billeder, de er ligesom... Mine billeder, ja. Det er så... Altså, hvordan tænker du med billederne, altså? Er der noget, har jeg... Ej, men det så ligesom ikke ud som om. At? Altså, nej. Jeg tænkte bare, det er jo noget andet at skulle tiltrække en mand, tænker jeg. Det er jo, jeg er mest vant til det med kvinder. Det er jo ikke, fordi jeg er fuldstændig åben. Jamen, det er fint. Prøv at du behøver sikkert undskyld. Nej. Hvad? Jamen, det, altså, jeg prøver bare... Altså, det er jo bare ligesom at skulle træde ind i et andet univers. Så... Det er bare... Prøv lige at høre. Du er helt nervøs, og du vil gerne prøve et eller andet. Det er da fint. Altså, hold da op med undskyld for det. Okay, tak. Eller, jamen det... Jeg synes, du er vildt sød, og... Ja. Vi kan bare se, hvad der sker. Altså. Men jeg synes i hvert fald også, at du virker altså helt vildt sød også, synes jeg. Så jeg prøver lige at slappe lidt af. Jeg kan godt mærke, at jeg er sådan lidt... Jeg synes faktisk, altså man kan godt mærke, at du er i hvert fald vant til kamera, fordi du slapper helt af. Det kan jeg virkelig godt. Jeg kan ikke sige, hvad der er at være bange for. Nej. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har da ikke snakket noget. Hvad mener du, ikke? Jeg synes, de karter rundt i det og sådan noget. Hvad mener du? Men hvad er meningen din? Altså, hvad er det, I skal frem til? Det forstår jeg heller ikke. Jamen, vi er to mennesker, der skal lære hinanden at kende. Det er vel okay? Lære hinanden at kende? Ja. Det, hvordan? Det forstår jeg heller ikke. Jamen, det er det ikke meget normalt også, når man er to mænd, at de også lige gerne vil lære hinanden at kende? Jo, men hvis du overhovedet ikke er interesseret i ham i virkeligheden? Det er jeg. Det er jeg nu, synes jeg lige. Det er jeg jo. Okay, jeg bliver nødt til lige at spørge, hvad sker der? Jamen, det ved jeg ikke, at de blander sig. Det skal de bare lade være med. Ja, undskyld. Bare fortsæt, synes jeg. Ja. Jamen, det kan være, at de synes, det er lidt underligt, ikke? Nej, jeg synes, det er underligt. Ja. Du synes, det er underligt. Men altså, vi er jo også blevet trukket herhen sådan søndag aften efter... Ja. Ja, men altså, det er jo, vi, du ved, vi filmer det, ikke? Så. Ja, Michael, nu filmer vi. Ja. Jamen, hvad er det, I filmer, altså? Ja, vi filmer den her date, ikke? Det synes du er sjovt, eller hvad? Hvad er sjovt? Ej, der er ikke noget, der er sjovt. Men ved han heller, han ved ikke rigtig, hvad der foregår, eller? Jo, men altså, prøv lige, jeg skal bare lige forstå, er du overhovedet til fyre, eller hvad? Jamen, som sagt, så mener jeg jo, at vi alle sammen er et sted imellem, altså, og der mener jeg bare, som jeg siger, så at jeg har fundet ud af, at det nok er mænd, jeg er til, ikke? Nå, okay. Men det er jeg glad for at høre. Ja. Det virker bare ikke sådan. Hvorfor ikke? Jeg mødes med dig nu, altså, jeg vil jo gerne... Det er jo fordi jeg vil gerne have en i mit liv, som er der, som er min. Det vil jeg da også, altså. Ja. Men så er det vel. Så behøver det vel ikke. Altså, jeg er lidt ked af, at det starter
med, at det skal være sådan, det hele skal trækkes op? Det går ikke, det her. Men hvorfor, altså... Kan vi ikke prøve bare at snakke om nogle almindelige ting, eller et eller andet sådan, for eksempel... Kan vi ikke bare prøve at snakke om noget, som man vil snakke om på en almindelig date, eller sådan et eller andet? Jamen, du er ikke til fyre? Jo, altså det er jeg, men jeg skal bare lige, okay. Det eneste, der mangler, det er bare lige den seksuelle tiltrækning, ikke? Så er den der. Så det, alt det andet er der. Men altså, det kan jo komme hen ad vejen, ikke? Altså, jeg synes jo, altså... Er I med til det her, eller hvad? Ja. Det er fint nok. Det er sjovt, fordi jeg synes overhovedet ikke, det er fint. Nej, men vi ser, hvor det bringer os hen. Prøv at komme lidt tættere på. Ja. Gider du godt lige at forklare mig, hvad fanden er det? Hvad er det her? Jamen, det er fordi, at det er... Vi filmer mit liv. Du er ikke til fyre, og så... Hvad fanden laver du så på Tinder? Har du nogensinde suttet en pik? Har du nogensinde haft lyst? Har du tænkt på at suge en pik? Ja, det har jeg. Men det var ikke, det er mange år siden. Lige præcis det var ikke en god oplevelse. Men har du gjort det? Ja, siger jeg. Har du? Hvornår har du gjort det? Jamen, det er sgu mange år siden. Og det må du altså undskylde. Men ja, det er meget rart, du siger det. Men hvad havde du regnet med? Tror du, det er sjovt for mig at blive... Nej, det ved jeg godt, men det er bare... Altså, ja. Men hvad, jeg er bare sådan en del af et eller andet socialt eksperiment, der er helt vildt... Nej, men det... det er virkelig sjovt. Det er bare, fordi jeg synes, jeg eksperimenterer med mit liv. Hører du overhovedet, hvad jeg siger? Du hører ikke, hvad jeg siger? Jo, men jeg prøver at forklare det, ikke? Altså, jeg siger... Ja, du prøver at forklare det. Du har sgu da inviteret mig her ned. Ja, men... Jeg har været ude og spille hele dagen, og så tror jeg, jeg skal på date, og så... Jamen, det er en sidder date. Tre spader med to hjemmelavede kameraer. Jamen, det er... Og dit hår, hvad fanden er det for noget? Jamen, det må du også undskylde. Hvad er du gang i? Jeg tænkte, at det hold op med at undskylde hele tiden! Okay. Ved du hvad, nu skal jeg sige dig noget. Du er en lille dreng, ikke også? Du er stadig bare en lille dreng. Bøsse, mand. Det bliver du sgu da aldrig. Jamen det... Okay. Altså, jeg kan ikke få lov at forklare, er det i orden? Fordi Robert har nogle problemer med sin tilværelse, sin seksualitet og kvinder og pit og hvad der du. Så er jeg blevet inviteret med i det, eller hvad? Nej. Det er sgu da ikke særlig sjovt. Nej. Er I klar over, hvor svært det er at springe ud? Det ved vi ikke noget om. Er I klar, hvor svært det er at være homo? Det er da ikke nok at grine med. Det er ikke svært, ikke? Men det er ikke, altså det er virkelig ikke, altså det er jo... Du er en taber, du er. Vi prøver ikke at gå grine med noget som helst, altså det gør vi ikke. Hvem skriver du til? Jeg skriver til min veninde, at jeg kommer lige om lidt. Det her, det gider jeg da fandme ikke, altså. Noget op, kan vi ikke lige slukke kameraerne? Det gider jeg faktisk give med der. Mm. Ja. Du æder mig helt langt ude, altså. Du vidste da godt. Jeg skrev til dig, jeg synes, du så vildt godt ud og var vildt så. Ja. Men hvad tænkte du så? Jeg vil gerne høre, hvad du tænkte. Hvad? Hallo? Jamen, er der nogen hjemme? Jamen, jeg havde forestillet mig, at jeg kunne lide... Men handler det mest om dig selv, eller handler det om virkelig om at finde nogen? Jo, men det er jo ikke det handler om ham. Det handler om, at han gør krig med en minoritet, uden at overhovedet at tænke sig om. Hvad tror du, folk der ser sådan noget? Nej, den sjove bøsse, der kom forbi og skulle være med i et eller andet amatørlort. Jeg har ikke du kan gå den. Pas lige på mit drej, for satan. Og det der skal slettes. Og jeg vil ikke se nogen steder i med. Er du med? Ja. Jamen, det er jeg ked af. Hvad vil du fandme også være? For satan, det var jeg sgu ikke nogen. Fuck jer alle sammen. Ja.
Nej, men det er pisseirriterende, for jeg skulle da ikke sidde her med to dyre kameraer, og så bliver det fucket op på den her måde. Hvad? Altså... Åh, nu rønner jeg. Ja, altså... For satan, Robert. Det er noget lort. Det koster det en microport eller noget? Det gør det, men altså, det er også det er ydmygelsen for satan. Michael kommer her og hjælper os, og alt det lort, altså... Du må sgu undskylde, Michael. Men det er okay. Nej, gud, det var okay. Fordi det er bare et forkert sæt op på den her måde. Det ødelægger det hele. Jeg er sur, mand.